Hvordan har du det? Jeg er glad for at møde dig. Dagens emne er Israeliternes tredje tilbagevenden fra Babylon, kapitel 3. Forfatteren er Abraham Park. Den tredje genkomst er i 444 før Kristus, 14 år efter den anden genkomst, Nehemias kapitel 1-13. Leder af Nehemias, som betyder, hvem Herren trøster. Mundskænken til Artaxerxes, kongen af Persien. Guvernør i Juda i 12 år fra Artaxerxes 20. til det 32. år. Konge af Persien, Artaxerxes den førstes 20. år. De omstændigheder, der førte til tilbagevenden. I måneden Kislev i Artaxerxes 20. år hørte Nehemias nyheden om, at Jerusalems mur var blevet brudt ned og dens porte brændt med ild. Derefter fastede Nehemias og bad, mens han græd og sørgede over sit land og folk i 4 måneder, indtil Nisan måned i Artaxerxes 20. år. Til sidst, ved hjælp af Guds gode hånd, blev Nehemias udnævnt af Artaxerxes til landshøvding i Judas land, så han kunne tage til Jerusalem og genopbygge bymuren. Formålet med returneringen. Det skulle udnævne Nehemias til guvernør i Juda for at genopbygge Jerusalems mur og oprette et ordnet samfund i Juda. Personer, der vendte tilbage, kun én person, Nehemia, blev optaget. Besiddelser bragt i retur. Kong Artaxerxes af Persien havde tidligere stoppet genopbygningen af Jerusalems bymur, Esra 4-7. Men efter at have hørt Nehemias anmodning, imødekom han genopbygningen og leverede endda byggematerialer. Det var fordi Guds gode hånd havde hjulpet Nehemias. Store begivenheder omkring tilbagekomsten. I Bibelen, Nehemias kapitel 2-13, er det skrevet som følger. Formodentlig rejste Nehemias straks efter, at kongen havde givet det hans anmodning i kong Artaxerxes 20. år. Han tog sandsynligvis omkring 4 måneder at nå Jerusalem, som folket fra den anden tilbagevenden havde gjort. Han ankom højst sandsynligt den første dag i den 5. måned. Sanballat, Tobias og Gesems indblanding var voldsom. Muren blev færdiggjort på 52 dage den 25. Elul, den 6. måned. Esra underviste i loven. Folket fejrede løvhyttefesten i den 7. måned, og de samledes for at omvende sig og sætte sejl på pagtens dokument på den 24. dag i den 7. måned. Bagefter fejrede de indvielsen af muren. De udelukkede alle udlændinge fra Israel. 1. Formålet med og tidspunktet for returneringen. Formålet med returneringen. Under den første tilbagevenden fra eksil genoprettede Gud Judas folk som de centrale skikkelser i forløsningshistorien ved at lade dem rekonstruere templet. Under den anden tilbagevenden genoprettede Gud folkets tro internt gennem profeten Esras reformer. Nu, i den tredje genkomst, blokerede Gud ydre angreb ved at opføre bymurene og genoprettede derved renheden af Guds udvalgte folk gennem reformation og vækkelse. Den første og anden tilbagevenden fra babylonisk fangenskab var frugt gennem opførelsen af bymurene og de reformbevægelser, der fandt sted under den tredje tilbagevenden. Som et resultat var Juda i stand til at besidde Guds udvalgte udseende som hovedpersonerne i forløsningens historie. Tidspunktet for den tredje tilbagevenden. Den tredje tilbagevenden fandt sted i 444 før Kristus, kong Artaxerxes 20. år. I den 9. måned, Kislev, i kong Artaxerxes 20. år, hørte Nehemias beskeden om, at Jerusalems mur var blevet brudt ned, og dens porte var blevet brændt med ild. Nehemias 1-1. I den første måned, Nisan, i kong Artaxerxes 20. år, bad Nehemias kongen om at tillade ham at genopbygge Jerusalems mure. Nehemias 2-1. Nehemias fastede og bad, mens han græd og sørgede over sit land og folk i 4 måneder.
fra den 9. måned Chislev til den første måned Nisan. Judas folk fra den første og anden tilbagevenden havde genopbygget templet i Jerusalem, og de var begyndt forfra. Men de fremmede havde ydmyget dem meget, og nu lå Jerusalem i ruiner med sine porte brændt ned. I det øjeblik Nehemias hørte denne hjerteskærende nyhed, kunne han ikke lade være med at bede for Gud. På den anden side, fra et kronologisk perspektiv, bør vi bemærke, at den første måned, Nisan i Nehemias 2-1 bør være den første måned i det følgende år, som er det 21. år for kong Artaxerxes. Dette skyldes, ifølge kalenderordenen, den 9. måned, Chislev, efterfølges af den 10., den 11., den 12. og den første måned i det følgende år. Nehemias bog siger dog, at den første måned, Nisan, stadig var i kong Artaxerxes 20. år, ikke den første og 20. Fordi den bruger Tishri til Tishri-opgørelsesmetoden. Dette indikerer, at Nehemias regnede regeringsårene efter jødiske opgørelsesmetoder, selvom kong Artaxerxes var en fremmed konge. Hvorfor daterede Nehemias så en persisk konges regeringsår efter Tishri til Tishri-opgørelsesmetoden, når skikken i Persien var at regne året fra Nisan til Nisan? Han boede i Persien, men fulgte ikke de persiske metoder, da han henviste til Persiens kongelige kronologi. Dette skyldes muligvis, at Nehemias fulgte den sædvanlige jødiske praksis i en intens patriotismes ånd. Dette understøttes af beviser fra de aramæiske papyrus fra Elefantine fra det 5. århundrede før Kristus. Disse dokumenter daterede også de persiske kongers regeringstid i henhold til den Tishri-cyklus, der blev brugt i Juda snarere end den Nisan-cyklus, der blev brugt i Persien. Siden Artaxerxes blev konge i 464 før Kristus, ville hans 20. år derfor være 444 før Kristus, hvilket var omkring 14 år efter den anden tilbagevenden fra eksilet i 458 før Kristus. Der er dog en tilsyneladende mærkelig kronologisk optegnelse. Esra 7-7 siger, at den anden tilbagevenden fandt sted i kong Artaxerxes 7. år. Siden Artaxerxes blev konge i 464 før Kristus, ville hans 20. år være 444 før Kristus, og hans 7. år ville være 457 før Kristus. Den anden tilbagevenden var dog i 458 før Kristus, ikke 457 før Kristus. Hvor kommer den etårige uoverensstemmelse fra? Forskellen kommer fra det faktum, at Nehemias brugte Tishri til Tishri-kalenderen, mens Esra brugte Nisan til Nisan-kalenderen. Som vi har undersøgt i den 4. bog af The History of Redemption-serien, afviger de Tishri- og Nisan-baserede kalendere med et år 6 måneder om året. Hvis ja, hvilket bevis er der for, at Esras bog havde brugt Nisan-kalenderen? For at løse dette problem skal vi først beslutte, hvilken kalender der blev brugt i Haggais bog i Det Gamle Testamente. Det er tydeligt, at Haggai brugte Nisan til Nisan-opgørelsesmetoden. Efter den første tilbagevenden fra det babyloniske eksil begyndte folket at bygge templet, men blev afbrudt. Derefter genoptog byggeriet, og den dag blev registreret som den 24. dag i den 6. måned i kongens Darius andet år, Haggai's kvart over 1. 3 måneder senere kom Guds ord over Haggai's. Og denne dag blev registreret som den 24. dag i den 9. måned i Darius andet år, Haggai's 2:10. Hvis Tishri til Tishri-kalenderen blev brugt i Haggais bog, så skulle den 24. dag i den 6. måned være blevet registreret som kong Darius første år, for denne måned falder før det nye regeringsår begynder i måneden Tishri, den 7. måned. Den 24. dag i den 6. måned blev imidlertid registreret som kongen Darius andet år, og vidner derfor om, at Haggai's regnede regeringsårene ud fra kalenderen Nisan til Nisan.
Ligeledes opskrev Esra også det tidspunkt, hvor tempelbygningen genoptog Haggarchet 14 som det andet år af Darius' regering, ikke hans første år, Esra 4:24. Dette er et klart bevis på, at Esras bog i det gamle testamente også brugte Nisan til Nisan-kalenderen. Ifølge Esra 7:7-9 rejste folket, der forlod Babylon i den anden tilbagevenden. På den første dag i den første måned i kong Artaxerxes 7. år og ankom til Jerusalem på den første dag i den 5. måned. Men da denne periode blev regnet baseret på Nisan-kalenderen, hvis den blev konverteret til Tishri-cykluskalenderen, ville det være kong Artaxerxes 6. år. Ligesom 444 før Kristus, året for den tredje tilbagevenden fra eksil, blev regnet ud fra Tishri til Tishri-kalenderen. Skulle den anden tilbagevenden fra eksil også regnes baseret på Tishri til Tishri-kalenderen. Hvis man gør det, vil året for den anden genkomst ikke være 457 før Kristus, men 458 før Kristus. Kong Artaxerxes 6. år. 14 år gik siden den anden genkomst i 458 før Kristus. Det var nu 444 før Kristus. Og israelitterne havde hårdt prøvet at bygge Jerusalems mure i løbet af disse 14 år. Israel ville kun være i stand til at opnå den fysiske form af en nation og frigøre sig fra sine fjenders indflydelse, når murene var fuldt ud repareret. Imidlertid blev israelitternes bestræbelser på at bygge bymurene afbrudt af modstandere som kommandanten Rehum og skriveren Shimshai. De konspirerede mod Judas folk ved at fortælle kongen, at folket vil holde op med at betale skat og gøre oprør mod kongen, når de har genopbygget bymurene. Således modtog de et dekret fra kong Artaxerxes om at stoppe med at bygge murene. Bemyndiget med denne autoritet satte de en stopper for Guds værk, Esra 4-7. I 444 før Kristus lyttede kong Artaxerxes imidlertid til Nehemias bøn og gav den tredje tilbagevenden fra eksil. Det var i sandhed hjælpen fra Guds gode hånd, der fik kongen til at udstede et dekret, så Nehemias kunne vende tilbage til Jerusalem og genopbygge bymurene. Nehemias 2-8. Personer, der vendte tilbage og omstændighederne omkring tilbagekomsttidspunktet. Folk i den tredje tilbagevenden. Der er ingen eksplicit registrering af, hvor mange mennesker, der deltog i den tredje tilbagevenden fra eksil. Skriften nævner kun én person, Nehemias, som Artaxerxes, kongen af Persien, havde udnævnt til statholder over Juda og sendt til Jerusalem. Nehemias 2-5. I Bibelen, Nehemias kapitel 1-5, er det skrevet som følger. Nehemias var mundskænk for kong Artaxerxes og guvernør i Juda i 12 år, fra det 20. år til det andet og 30. år af kongens regeringstid. I denne periode boede han hos Israels folk og demonstrerede magtfuldt lederskab i at hjælpe folket med at slå sig ned og reformere deres tro. Han holdt ikke op med at bede om Israels genoprettelse. Navnet Nehemias betyder Herren trøster. Som det afspejles i hans navn, var Nehemias en stor leder, der gav sand trøst og håb til de hjemvendte landflygtige gennem Guds ord. Begivenheder, der førte til den tredje tilbagevenden. Bymurene blev først færdige efter lange år med trængsler, 142 år svarende til 586-444 før Kristus, på grund af intens ekstern modstand. På det tidspunkt var Juda stadig under jurisdiktion af guvernører udsendt af det persiske imperium. Derfor kan bygning af en bymur let misforstås som forberedelse til et oprør for at opnå uafhængighed. Det var grunden til, at hærføreren Rehum, en landshøvding over Samaria, og skriveren Shimshai sammen med Artaxerxes tjenere i provinserne på den anden side af floden skrev et brev mod Jerusalem til kong Artaxerxes. Esra
4:17. I kopien af brevet sagde de, at israelitterne ikke ville betale skat, told eller vejafgift, og det ville mindske kongernes indtægter. Esra 4:13. De skrev yderligere: Denne by er en oprørsk by og skadelig for konger og provinser, og de har anstiftet oprør i den i tidligere dage, derfor blev den by lagt øde. Esra 4:15. Efter at have modtaget klagebrevet fra kommandanten Rehum og skriveren Shimshai, standsede kong Artaxerxes opførelsen af Jerusalems mure. Esra 4:21 siger, så udgiv nu et dekret om at få disse mænd til at holde op med at arbejde, så denne by ikke må genopbygges, før der er udstedt et dekret af mig. Og pas på med at være uagtsom i udførelsen af denne sag, hvorfor skulle skaden stige til skade for kongerne? Så snart kopien af kong Artaxerxes dokument blev læst over for Rehum, skriveren Shimshai og deres kolleger, gik de i hast til Jerusalem til jøderne og standsede byggeriet med våbenmagt. Esra 4:23. Det er højst sandsynligt, at modstanderne rev de delvist rejste mure ned og brændte dem ned i løbet af denne tid. Nehemias hørte, at hans landsmænd, Judas folk, var i stor nød og bebrejdelse, og at Jerusalems mur var blevet revet ned, og dens porte var også brændt med ild. I Bibelen, Nehemias kapitel 1-2, er det skrevet som følger: Da han hørte nyheden, satte han sig ned og græd og sørgede i dagevis, mens han fastede og bad for Gud. Da Nehemias havde bedt for sit land i stor nød og anger i 4 måneder, så han ud som om han var syg i kong Artaxerxes øjne. Derfor spurgte kongen ham, hvorfor er dit ansigt trist? Nehemias blev meget bange for, at han kunne gøre tingene værre ved at fortælle kongen om Jerusalem, fordi Artaxerxes strengt havde forbudt genopbygningen af Jerusalems mur. Esra 4:17. Til Nehemias overraskelse tillod kongen ham imidlertid ikke blot at vende tilbage til Jerusalem efter at have hørt hans bøn, men hjalp også proaktivt med genopbygningen af bymuren. I Bibelen, Nehemias kapitel 2, er der skrevet som følger: Han udstedte også breve til guvernørerne i provinserne hinsides floden og et brev til Asaf, kongens skovvogter, om at forsyne ham med tømmer. Det er svært at tro, at kongen, som havde modsat sig kraftigt genopbygningen af murene tidligere, nu imødekom Nehemias anmodning. Kong Artaxerxes havde udstedt en ordre om at standse opførelsen af bymurene. Esra 4:21 efter at have set klagebrevet fra kommandanten Rehum og skriveren Shimshai. Esra 4-8. Ikke længe efter udstedte han dog endnu et dekret for at give Nehemias tilladelse til at genopbygge bymuren. Ifølge persisk kongelig tradition kan en konges edikt ikke ændres eller tilbagekaldes, når den først er blevet udstedt. Ester 1:19. Uden Guds fantastiske forsyn ville det have været umuligt for kongen at udstede et edikt, tilbagekalde det og derefter genudsende et, der omstøder indholdet af det forrige. Ja, det var ved Guds gode hånd over Nehemias, at kongen imødekom hans anmodning. Nehemia 2-8 og et brev til Asaf, kongens skovvogter. For at han kan give mig tømmer til at lave bjælker til portene til fæstningen, som er ved templet, til byens mure og til huset, som jeg vil gå, og kongen gav mig dem, fordi min Guds gode hånd var over mig. Gud kontrollerer og bevæger menneskets hjerte, som han ønsker. Han styrer endda hjertet af kongen, en nations øverste hersker. Ordsprogene 21-1. Gud kan rejse en konge, eller han kan afsætte ham. Han hersker over menneskehedens rige i overensstemmelse med sin vilje. Daniel 5:21. I hver generation afhænger opkomsten og faldet for alle verdens nationer, såvel som et individs succes og fiasko, udelukkende af Guds suverænitet. Derfor, selvom vi står over for de største vanskeligheder i vores liv, vil vi opleve Guds nåde af velstand i alle ting, når vi er helt afhængige af hjælpen fra Guds suveræne hånd.
Uendelig modstand mod genopbygningen af bymurene. Nehemias begyndte genopbygningen af bymurene efter den tredje tilbagevenden fra eksil, men dette arbejde viste sig ikke let. Fjender som Sanballat og Tobia forhindrede byggeriet i at udvikle sig gennem vedvarende modstand og trusler. Nehemias 4-1. For Judas folk, der netop var vendt tilbage fra eksil, var genopbygningen og genopretningen af den kollapsede bymur virkelig en byrdefuld opgave. Deres farlige situation forværredes, da deres modstandere begyndte at true dem aggressivt for selv at lave planer for genopbygningen. Afbrydelser inde fra fællesskabet af hjemvendte. For det første støttede Tekoida-delen ikke arbejdet. Genopbygning af væggene krævede anstrengende arbejde, der involverede transport af tunge sten, tømmer eller snavs enten på ryggen eller på en vogn. Dette afspejles godt i ordene som støtte, byrdebærere og tog deres byrde, som ofte optræder i beskrivelsen af genopbygningsprocessen. Nehemias 3-5. Udtrykket byrdebærer i Nehemias 4:10 er sabal på hebraisk, hvilket betyder transportør eller bærer af byrde. Udtrykket tog deres last i Nehemias 4:17 er amas på hebraisk, som bruges i verbets kastamme i dets maskuline flertalsform. Det betyder at bære en byrde. Disse ord afspejler den anstrengende karakter af arbejdet, som blev udført af alle uanset rang. Alle skulle bære de tunge byrder af sten, tømmer og snavs gennem de 52 dages byggearbejde. Imidlertid påpeger den skriftmæssige optegnelse, at nogle jødiske adelsmænd, der boede i Tekoa, ikke bar byrderne ved at bygge Jerusalems mur. Nehemia 3-5. Desuden lavede tekoiderne ved siden af ham reparationer, men deres adelsmænd støttede ikke deres herres arbejde. Udtrykket understøttede ikke er lo, hebiu, sorvaram på hebraisk. Ordet hebiu er den hejfejl årsagsmæssige stamme af den participielle form af bo, som betyder at komme. I denne bøjning kan verbet gengives til at betyde at bringe vægtige genstande såsom en ark eller byrder. 1 Krønikebog 12:40. Grundordet for only, sorvaram, er også sorgor, som refererer til skulderen eller nakken på et menneske eller et dyr. Derfor kan dette vers bogstaveligt oversættes som: de adelige bar ikke noget på deres nakke eller skuldre. Faktisk har andre versioner af Bibelen oversat dette vers mere bogstaveligt. The New King James version oversætter: men deres adelsmænd lagde ikke deres skuldre til arbejdet, og den reviderede standardversion oversætter: men deres adelsmænd lagde ikke nakken til arbejdet. De jødiske adelsmænd i Tekoa betragtede arbejdet med at bære tunge belastninger som upassende eller for lavt for folk med deres status. Dette var et kritisk øjeblik i historien, hvor Guds forløsningsværk var ved at blive opfyldt. Det var afgørende for alle at komme sammen i én testamente. Desuden gjorde alle så store anstrengelser for at fuldføre Herrens værk sammen med en så hård ekstern modstand. I Bibelen, Nehemias kapitel 3, er der skrevet som følger: på et så kritisk tidspunkt var disse adelsmænd kun bekymrede for at redde deres ansigt og redde deres ære. Apostlen Paulus irettesatte også sådanne dovne mennesker, som kun passede deres eget værk og forsømte Herrens værk. I Filipperne 2:21 sagde han, for de søger alle deres egne interesser, ikke Kristi Jesu. Andet deltog nogle hjemvendte, der boede i nærheden af Jerusalem, ikke i genopbygningen af bymuren. Folk kom fra nær og fjern for at deltage i genopbygningen af bymurene. Denne arbejdsstyrke bestod ikke kun af Jerusalems indbyggere. Folk kom proaktivt til at deltage under ledelse af forskellige regionale ledere. Der var mennesker, der dedikerede sig til det sidste uden nogensinde at forlade deres arbejdsområder.
Det var mændene fra Jeriko, tekøjterne, mændene fra Gibeon, mændene fra Mispa, folket fra distriktet Beth-Hakaram. Folket fra distriktet Beth-Sur og folket fra begge distrikter i Kejla. Ikke desto mindre var der hjemvendte, som ikke deltog i genopbygningen af bymuren, selvom de boede tæt på Jerusalem. Disse mænd og deres efterkommere blev vedvarende truet af Sanballat og hans mænd. Disse jøder, som var fyldt med ekstrem frygt og angst, kom til byggepladsen og sagde 10 gange til mændene: De vil komme imod os fra et hvert sted, hvor du kan vende dig, i et forsøg på at bringe deres folk tilbage til deres hjem. Nehemias 4:12 fortæller, da jøderne, som boede i nærheden af dem, kom og sagde 10 gange til os: De vil drage op imod os fra hvert sted, hvor du kan vende dig. Dette vers viser, at disse jøder ikke deltog i genopbygningsarbejdet, selvom de boede i nærheden af bymuren, og at de kun søgte efter deres egen sikkerhed. Tværtimod stod de mennesker, der deltog i genopbygningen af muren, fast i en tro med Nehemias. De vaklede ikke selv efter at have modtaget presserende anmodninger over 10 forskellige lejligheder fra jøderne, der boede i nærheden. Ikke en eneste person reagerede på disse anmodninger, og alle helligede sig endnu mere til at genopbygge muren. Modstand fra modstanderne, begyndelsesfasen af genopbygningen af muren. Bibelen giver detaljerede optegnelser om modstandernes fortsatte bestræbelser på at sabotere byggearbejdet, som startede fra det øjeblik, israelitterne påbegyndte byggeriet, indtil det var færdigt. Sanballat og resten af fjenderne hundede jøderne, da Nehemias metodisk delte hele muren i 42 sektioner. Og Israels folk samlede magten til at deltage i byggeriet på en systematisk måde. Nehemias 3:1. Nehemias 4:1 siger: Nu skete det, at da Sanballat hørte, at vi var ved at bygge muren op, blev han rasende og meget vred og hundede jøderne. Han talte i sine brødre og de velhavende mænd i Samaria og sagde: Hvad laver disse svage jøder? Vil de genoprette det for sig selv? Kan de ofre? Kan de blive færdige på en dag? Kan de genoplive stenene fra de støvede murbrokker, selv de brændte? Sanballat var horonit og guvernør i Samaria på det tidspunkt. Horon henviser til en by ved navn Bet Horon, som tilhørte Efraims stamme. Josva 16:3. I Bibelen, Nehemias kapitel 4, står der skrevet som følger: Det formodes, at Sanballat var en efterkommer af et interracial ægteskab mellem en israelit og en hedning. Sådan raceblanding var en politik fremmed af assyrerne. Desuden sagde ammonitten Tobia, som stod i nærheden af Sanballat: Selv hvad de bygger, hvis en ræv hopper på den, ville han bryde deres stenmur ned. Modstanderne så ned på Judas skrøbelige folk og bandede på dem. Trods direkte ydmygelse og indblanding udholdt Nehemias det hele i stilhed og bad: Hør, vor Gud, hvor er vi foragtede. Læg deres skændsel tilbage på deres egne hoveder og overgiv dem til plyndring i et land med fangenskab. Modstand fra modstanderne, midtvejs i konstruktionen af muren. Med den samaritanske guvernør horonitten Sanballat i centrum hundede modstanderne folket ved at sige, at Israel ikke havde styrken til at genopbygge muren, og selv hvis de skulle gøre det, ville muren være så svag, at den snart ville bryde sammen. Byggeriet gik dog hurtigt fremad, da hele væggen blev sat sammen til halvdelen af sin højde. Nehemias 4:6 forklarer: Så byggede vi muren. Og hele muren blev sat sammen til halvdelen af dens højde, for folket havde lyst til at arbejde. Her betyder udtrykket, hele væggen blev sat sammen, at de sektioner af væggen, der havde været under opførelse hver for sig, alle sammen på et eller andet tidspunkt. Folket må have været dybt rørt, da de så de dele af murene, som forskellige grupper havde genopbygget, blive forbundet til en mur. Efeserne 4:1.
Ifølge Nehemias 4-8 hundede modstanderne ikke kun og troede med at afbryde genopbygningen af Jerusalems mur, men de brugte også militær magt. De planlagde at forene sig i et bagholdsangreb mod Jerusalem, mens Israels folk var uvidende, så de kunne slå dem ihjel og sætte en stopper for arbejdet. Nehemias 4:11. Mens modstanderne havde hånet og frustreret dem med ord, vaklede folket ikke i deres arbejde, selvom arbejdet var anstrengende. Men da de stod over for en pludselig, alvorlig krise, blev de modløse. Judas folk blev modløse og sagde, byrdebærernes styrke svigter, men der er meget affald, og vi er ikke selv i stand til at genopbygge muren. Nehemias 4:10. Faktisk var sabotagen mod genopbygningen af muren ved at blive så farlig, at folk ønskede at opgive arbejdet, selv efter at de allerede havde gjort store fremskridt. Her er ordet affald, ve'apar, på hebraisk, hvilket betyder og støvet. Der var stadig dynger af murbrokker og høje af nedrevne rester omkring Jerusalems mur fra dengang. Jerusalem blev ødelagt af babylonierne i 586 f.Kr. De stod over for truslen om fjendens militære angreb ud over den allerede tunge byrde af fysisk arbejde. Byrden ved genopbygningen af muren må således have føltes uudholdeligt tung, hvilket fik deres hjerter til at krybe sammen. Forfatteren til denne bog er Abraham Park. Abraham Park var en anerkendt teolog i verdensklasse med bemærkelsesværdig pastoral spiritualitet. Han havde viet hele sit liv til bøn og skrifterne efter at have læst Bibelen over 1800 gange. Gennem hele sit virke var han en sand præst, der elskede kirken og menigheden som sine egne børn. Hans daglige tidsplan bestod af 2 timers bønner og 3 timers bibellæsning samt konstant forkyndelse og evangelisering. Med overbevisning om, at dø er at leve, han gjorde sit bedste i sit bønliv til Gud i 3 år, 6 måneder og 7 dage i de dybe bjerge. Da solen gik ned, gjorde han ikke andet end at bede. Da solen stod op, gjorde han ikke andet end at læse i Bibelen. Så skinnede endelig en enkelt nådestråle over ham. Gennem Helligåndens kraftfulde oplysning og ved Guds nåde udfoldede scenerne i Bibelen sig som et panorama for hans øjne. Disse scener blev skrevet ned på store pilrodsblade, som var bundet med en kvist. De blev senere transkriberet på papir købt fra en landsby under bjerget med få måneders mellemrum. Sådan begyndte Abraham Parks prædikener. Mange mennesker er imponeret over Abraham Park som følger. Hvordan kan en person elske så mange mennesker? Hvordan kan en person få så stor indflydelse på så mange mennesker? Han er så hårdt arbejdende, hvile aldrig. Han holdt aldrig op med at bede. Han fortjener virkelig at blive hædret for sit engagement for kirken og menighederne. En sand og trofast Guds arbejder.